Husker du dengang, at Fiat prøvede at komme ind på luksusmarkedet, hvor de byggede deres Chroma? Eller da Cadillac prøvede at bygge en Cadillac til folket med deres BLS? For begge mærker gik det galt, for folk ville hverken betale kassen for en luksus Fiat, og ville heller ikke rigtig bruge penge på en Cadillac, som ikke helt levede op til mærkets høje standard. Da jeg så hørte, at BMW ville bygge en rummelig, praktisk familiestationcar med forhjulstræk, tænkte jeg straks, nej. Fordi for mig er BMW indbegrebet af køreglade biler, der altid skal have baghjulstræk. Her har vi så forræderen, om man så må sige. BMW 218i Active Tourer. Designet er lidt ordinært. Jeg synes nu, den er flot, men jeg har hørt flere sige, at de synes, den er for kedelig, når det nu er en BMW. Personligt kan jeg nu godt lide designet, både udvendigt og indvendigt her i kabinen, hvor der er dejligt tykke materialer og en flot finish. Men igen har jeg oplevet meningerne være lidt delte. Der er altså nogen, der synes, at den altså ikke helt er lækker nok af en BMW at være. Og når en bil har et BMW-logo på fronten, så skal den altså helst bare imponere folk ved første øjekast. Og det gør den her altså ikke helt. Men måske gør den det på vejen. Lad os se. På motorvejen er BMW 2-serien i sit rette element. Den 1,5 liters turbomotor med 3 cylinder, som vi kender fra Mini, hører man intet til. Og støjniveauet i kabinen er generelt lavt. Det giver luksusfornemmelse og gør, at man kan køre bilen i timevis uden at blive træt. Men det skulle man nu også helst, når man smider 385.000 for en bil. På små landeveje opfører BMW'en sig rimelig sportsligt. Man mærker vejens forløb tydeligt, og styretøjet er udmærket uden at være enestående. Den krænger også lidt gennem sving, så selvom undervognen bygger på den fra Mini, er denne bil ikke en Mr. Swing King. Når BMW 2-serien alligevel føles som en ægte BMW, hænger det særligt sammen med motoren, som er tilpas smidig og kraftfuld til, at man kan lave effektive overhalinger og sætte de fleste andre biler på plads ved lyskryds. Gearskiftet er også typisk BMW. Det er knivskarpt og simpelthen bare en fornøjelse at betjene. Desuden har bilen 3 køreprogrammer. Et økoprogram, et komfortprogram og et sportsprogram. Når den står i sportsprogrammet, er motorens turbo meget aggressiv og giver motoren et godt træk helt ned fra bunden, som om det var en dieselmaskine. BMW's 3-cylindrede turbomaskine er virkelig en perle. Bilens køreegenskaber er altså mere end godkendt. Men nu er det jo en familiebil, og sådan nogen skal jo have masser af plads og være praktiske og alt det der. Så lad os kigge på det en gang. Pladsen heromme er rigtig god, og en smart ting er, at alle 3 sæder kan skydes frem og tilbage. En ting, der dog ikke er så smart, det er, at sædehynden her, den er ikke særlig lang, så hvis man nu har lange ben, og man ligger og skal køre længere ture, så kan turen godt blive lidt anstrengende. Bagagerummet er pænt stort, uden sådan at være prangende, men en rigtig smart ting er, at der er god plads hernede under. Og så noget andet rigtig fikst, det er, hvis man trykker her, så kører sæderne ned. Hvad får man så for pengene? Plads? Ja, men ikke som en stor familiestationcar, man kunne få det samme pris. Køreglæde? Ja, særlig motor og gearkasse spiller fantastisk sammen, men man kan mærke, den er forhjulstrukket. Prestige? Jo, den er helt klart federe end de fleste andre familiebiler, men den har også et par hårde konkurrenter i form af Mercedes B-klasse og Volkswagen Golf Plus. Nu er køreturen slut, og dommen skal falde. Jeg må sige, med tiden der har BMW's 2-serie virkelig overbevist mig. Den har beholdt BMW-dyderne, og samtidig har den tilført noget nyt. Den er uden tvivl en af de sjoveste i sin klasse, og så udstråler den kvalitet i alt, hvad den gør. Men den er dog ikke uden fejl. For det første er der de her standardsæder. De støtter altså ikke ret godt. Den her model, vi har her, den har Advantage-pakke, det vil sige, den har et smart infosystem, man kan betjene her. Men der er ingen navigation, og til 385.000, der vil det altså være rart med nogle ordentlige sæder og navigation. Man kan så købe sportssæder til bilen, og dem vil jeg helt klart anbefale. Alt i alt er BMW 2-serie et rigtig godt bud på en fed, velkørende og luksuriøs familiebil. Den viser på flot vis, hvordan man kan forny sig som mærke, uden at man mister sin kerneidentitet.